Sten, hvordan har vi det i dag? Hun tager billeder af mig. Lad være. Jeg kører metroen her. Sten. Er du okay? Er du okay? Er du okay? Ja. Svar godt nok. Ja. Det slog du ikke. Kig. Klip. Prøv at rejse op igen. Skal op og stå igen der. Kom nu, Sten. Sten, du har 2 ben. Sten, du kan godt rejse op igen. Jeg har min pose, og hvor skal jeg have den? Jeg skal op det med en pose. Hvad siger du? Jamen pose. Hvad er der i den pose? Ja, min pose er derovre. Hvad er der i den pose? Ja, der er 4 børn. Jeg giver godt lade være med det bedste. Lad være med det pis. Lad være med det pis.